Hej og velkommen til første episode af Hunger Games sessionen. Der er Victor, og der er Mads. Hej Mads. Og hej Victor. Victor. Det eneste jeg fik, det var en diamond. Jeg fik en fisk. Jeg fik nogle sko og noget. Nå, vi er enige om altid følge efter snemanden. Det gør sgu det godt. Kom. Nå. Kom nu, lad os flygte. Ham der med træsveden ser sådan rimelig farlig ud. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Nå, lad os gå. Skal vi ikke gå ned i kloakken? Det synes jeg altså, vi skal. Det er badass. Det eneste jeg fik, ikke? Det var en diamond. Jeg fik en fisk. Jeg fik noget armor. Ja, hvem kom først hen til kisten der? Det gør jeg, fordi jeg var den forreste. Der er nogle flere pile. Jeg har 16 pile, men ikke nogen bue. Det er fandme godt klar. Pro skills. Et sværd. Hey, jeg vil også gerne have noget. Nå, jeg vil op og flække nogen. Det lyder da lidt brugt. Det er dumt. Fuck mig, jeg dør! Hvor er du, Mads? Jeg vil flække ham, du døde af. Hvor er han? Markus, Hvad? det går bare ikke. Miau, miau. Jeg går til ham. Hvor er han? Jeg kan ikke finde ham. Nu bliver han flækket. Bliver du flækket? Nej, han bliver. Hvor er han? Jeg vil gerne finde ham, så jeg kan gå hen og flække ham. Nå, okay. Der er du, Magnus. Hvor er Nå, du hen? Magnus. Hej Victor! Har jeg ikke bare noget sindssygt gear? Et stensværd. Jo. Det er fordi jeg bare er så sej, så guderne de vil gerne have, at jeg skal klare mig i den her Hunger Games. Jeg tror også, at vi har været inde der. Jeg har været i. Yes. Der er ikke så meget mere hernede, tror jeg. Nej. Nu går vi faktisk bare rundt. Forgives. Okay, det er også. Nå, lad os gå op og flække nogen. Ikke mig. Vi flækker dem for Det er hårdt. mig. Hey, ja. Nej, du har kigget de her kister? Jo, godt nok. Jeg kan se et navn heroppe. Skal vi gå op og flække ham? Ja, hov. Okay, er det bare mig, eller er der på min computer, der er bare ikke noget vand? Det er sikkert, Og her, nu kommer der vand sikkert igen. bare dig. Ej, så er det sådan fucking træ. Dumt træ. Dumme træ. Sådan der. Jeg er på vej op. Det er godt. Hvor er ham der? Kom Hvor er nu. ham der, jeg skal op og flække? Han er der. Jeg er nede her. Hej Victor. Og den er Kom slet nu. ikke på. Se, Kom nu din skildpadde. Du er så langsom. 2 sekunder. Har du et eller andet at slå med end et... Svær. Eller har du et eller andet bedre end et... hvad nu det hedder? Træsværd? Nej, det tror jeg ikke. Nå, hernede skal vi ikke. Massen døde, som I nok, Det er derfor, han som I ikke taler. sikkert nok også kunne høre. Magnus, har du nogle bukser? Nej, jeg har ikke noget. Så må du godt få nogle. Jeg har, jeg har nogen på, men jeg har egentlig ikke... Hvorfor? Jeg kan være Iron Man, så kan du være Guldmand. Nej, Jo, du skal være The Golden Victor. Her. Kom nu, din hund. Jeg gider ikke. Hvor er det kedeligt. Fuldstændig. Ej, har du noget mad? Nope. Det var ikke så. Hvad var med at spurgte? For sent. Spurt. Jeg kan ikke spurgt mere. Er der noget hernede? Ja, jeg ved ikke, om der er noget herinde. Der skulle meget gerne pleje at være noget herinde. Nå, det plejer det så ikke. Jo, der var noget der. En kiste på et skib. Jeg har en økse til dig. En træøkse, hvis det er. Det har jeg også selv. Fint. Så er det fuldstændig ligegyldigt. Det er nemlig. Hvor gemmer alle de der tøser så? Så langt væk så. Oh.
Endnu Hvis en det kiste. er Ja. Magnus. Jeg har en stenøkse Så til har dig jeg- nu. Nej, jeg har sten svær til dig nu. Jeg har allerede et stensvær. Nå. Du, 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 du. Der Endnu var et flere. stensvær. Så, nu kan jeg lave et jernsvær, hvis du har, Det var det vildt, hvis der du har ikke nogle pinde, eller ja, nogle pinde, så kan jeg lave et jernsvær. Ja. Har du Nice. ikke nogen pinde? Vi har brug Jo. for nogle pinde. Hvor er du henne? Et eller andet sted. Jeg ved ikke hvor. Okay, det hjælper jo ikke særlig meget. Nej. Er der ikke nogen, vi kan... Og jeg vil meget gerne team med jer på vores den Towny-server, vi spiller på. Der hedder Cuffs. Hvis... Ja. Jeg hedder The One Ninja 02. Så... Der har været nogen her at tage, hvad der er. Det var da jo lidt irriterende. Og I kan sikkert også join vores town, når jeg bliver assistent i den her. Ja. Men Magnus, fortæl os om spillet, hvad du så. Ja, men jeg synes jo, at Minecraft det er et meget, meget sjovt spil. Det er lavet ud af firkanter og ikke så meget andet. Og så er der ikke så meget at sige mere. Okay, er der ikke nogen pinde et eller andet sted? Der må være nogle pinde. Nu er heller ikke noget med. Det bliver nok 2 server, altså den der vi spiller på nu, og så nok Cuffs, som vi snakkede om lige før. Det bliver nok de hovedserver, vi kommer til at spille på. Og begge de 2 server er der egentlig. Der plejer ikke at være så mange på dem. Nej, jeg kan lige tjekke. På Cuffs, der er der lige nu 38. Ja, der er egentlig nogen, jeg kan flække der. Og på Hunger Games plejer der vel at være et par 20 stykker. Det kan også være, at vi kommer til at spille lidt på Mineplex. Ja, Men det er ikke sikkert. vi ved egentlig ikke helt, Just. hvad for nogle server vi kommer til at spille på. Det kommer vel. Det bliver, hvad vi har lyst til Ja. at spille. Ej, hvor er de aber henne, mand? Er du stadigvæk inde? Ja, der. Flæk dem fuldstændig. Okay, 2 mod 1. Færre. Fordi, ja, der døde jeg. Nå, det bliver en rimelig lang episode. Hvor lang tid den var. Det ved jeg egentlig ikke. Men vi ses til næste episode af Hunger Games. Hej hej!